Hallo da, mit navn er Andreas, og vi skal arbejde i Photoshop. Yeah. Og jeg sidder foran designholdet, og de er mega parate. Er det rigtigt? Hvad fanden? Okay, vi starter ud med nogle af de filer, vi har til at ligge i den mappe, der hedder Transform. Der starter vi simpelthen med den, der hedder It Transform Height. Og det er for, at vi kan se, hvordan vi lige kan gøre folk lidt højere, end de i virkeligheden er. Så at det virker sådan lidt mere til noget modemagasinagtigt. Så vi åbner op på den første fil. Og her, der har vi et billede af en, jeg fandt inde på lynda.com. Og jeg har simpelthen lavet nogle manipulationer med hende. Som I kan se ude i layerspanelet, der har vi to ting, der ligger skjult. Vi har en, der hedder lang kvinde, og så har vi en, der hedder lange ben, hvor det bare er hendes ben, der bliver længere. Det, der kan ske lidt, når vi... vi kan simpelthen sagtens lave en person højere, bare ved at strække hende i højden, eller ham i højden. Det er jo ikke særlig svært, det er bare simpelthen sørge for, at vi har et lag, der er låst op. Layer 0 er låst op. Så kunne jeg sige free transform. Og det vil jeg sige edit, transform, nej undskyld, edit, free transform. Og genvejstasten til det, er jo command T. Vi er så vant til at bruge free transform, at det burde give sig selv. Så i den, der hedder height, der kunne man bare tage og sige, i stedet for 100%, så skrive 104%. Og resultatet af det, og så tror jeg, vil lige enter til at sige ja til værdien 104%, og så tror jeg, vi enter igen for at godkende, at hun skulle have det, de 104%. Hvis jeg så trykker fortryd nu, så kan vi se før, efter, før, efter. Og det, der nogle gange kan ske, når vi gør folk højere på den måde, det er, at især deres ansigt kan komme til at virke som om, at de bliver strukket lidt. Man bemærker det faktisk sjældent ved resten af kroppen. Det er der, hvor man ser det, det er mest ansigtet. Så hvis det er en højere værdi end 104%, så begynder det let at blive syntetisk i udseendet. Så jeg anbefaler til jer, at hvis I vil strække en person højere, bare for at de virker som, at, ja, at de er lidt højere, end de i virkeligheden var, helst ikke højere end 104%. En tilgang til det, der altid virker naturligt, det er egentlig bare at gøre underkroppen længere. Altså simpelthen benene. Fra den nederste del af torso, og så ned efter, der kan vi gøre det længere, uden at der er nogen, der vil kunne se, at der er lavet en manipulation ved billedet. Så hvor vi kan risikere, at ansigtet kommer til at virke for langt i det, i første tilfælde, hvor man strækker hele billedet, så vil I altså ikke kunne komme ud for det, hvis det bare er benene, vi strækker. Altså medmindre I strækker dem til at være 200% af sin oprindelige størrelse, så kan det godt komme til at virke lidt uvirkeligt. Men hvis jeg vil lad os nu sige, at vi er tilfreds med det her, de her 104% strækning af hele personen, så kan vi derefter faktisk tage og skære en del af billedet fra. Jeg tager egentlig, før jeg gør det, så tager jeg lige en kopi af det her layer 0. Og det gør jeg ved at trykke command J. Sådan der. Så har vi layer 0 copy. Og på den måde, så når jeg laver ændringer ved det her billede, så er det altså kun sikkerhedskopien, jeg ændrer på. Godt. Det jeg så gør, det er simpelthen, at jeg bare lige tager den her rectangle, eller rectangle er marquee tool, og så markerer jeg den øverste del af billedet ned til cirka, hvor hendes hofter er. Der omkring. Og så sletter jeg den del. Og hvis jeg lige skjuler den bag, det bagerste lag, så kan jeg se, at det jeg har gjort, det er faktisk at slette den øverste del af personen. Og dermed har jeg på det her, jeg fjerner markeringen, command D, deselect. Kan I følge med overhovedet? Er I sikre på, at I ikke har slettet det allerede? Prøv at se på jeres lille lagikon. Ja. Det er jo bare fordi, at layer 0 ligger bagved, og så, når I skjuler den, så kan I se, at det er blevet slettet. Det er jo klart, at I kan ikke se, at I har slettet noget, hvis der ligger noget bagved, der er identisk. Fordi jeg har jo ikke slettet fra originalen.
Er der nogen, der stadig ikke kunne få slettet, eller har I fået slettet? Godt. Super. Min markering, som er aktiv nu, den deselecter jeg lige. Select, deselect eller Command D på en PC. Control D. Sådan. Så det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil strække benene længere. Så jeg tager lige på layer 0 copy, som kun er hendes ben og hendes hofte. Der tager jeg lige og siger Command T. Og så vil der være noget, der ligger udenfor her. Kan I se det? Det er jo fordi, at jeg gjorde det oprindelige billede større, så det faktisk går uden for canvas. Kan I se op i, at den viser, at der faktisk vil ligge noget udenfor, både i bunden og i toppen. Det er jo fordi, jeg strak billedet 104% af sin oprindelige størrelse. Prøv lige at høre. Jeg trykker bare lige enter. I stedet for free transform, så går jeg lige ind og tager mit crop tool. Sådan der. Så hele billedet bliver aktiv. Crop tool. Og så vælger jeg flueben i den, der hedder delete cropped pixels. Det vil sige, når jeg trykker enter nu, så sletter den alt, der ligger uden for canvas. Jeg skal lige trykke enter 2 gange. Okay, med det gjort, så kan jeg tage mit free transform igen på layer 0 copy. Det er bare command T. Og så kan I se, at nu viser den kun i bunden. Så viser den ikke, at der er et eller andet, der svæver rundt uden for dokumentet. Det er under forudsætning af, at da vi brugte crop tool til at crop billedet, der valgte vi flueben i delete cropped pixels. Godt, og det jeg vil gøre her, det er, at jeg vil trykke på det øverste referencepunkt. Prøv at se, hvor min mus den er oppe på tavlen. Der. Det øverste referencepunkt, så at når jeg laver ændringer til det her billede i højden, så ændrer den ikke på toppen, men kun på bunden, altså den strækker sig ned efter. Det vil sige, at på den måde, så skal vi ikke tage stilling til, at hendes hofte kommer et andet sted hen, end den skal være. Den skal jo hænge sammen med det andet billede, der ligger bagved. Godt. Så når jeg trykker på det øverste referencepunkt, så kan jeg lige sige, at højden, lad os sige, skal være... Ja, jeg kunne prøve at sige 106%. Og så enter. 2 gange. En gang for at godkende værdien 106%, og så en ekstra gang for lige at godkende transformationen. Og hvis alt er gået vel, så vil vi slet ikke kunne se, at der er nogen ændring nede i hofteregionen. Kan I se det? Vi kan ikke se ændringen. Det ser ikke ud som, at der er en manipulation i billedet. Og når I kigger på hendes ben nu, hvis jeg lige zoomer lidt ud. Når vi kigger på de her ben nu, så ser det ikke ud som, at de er blevet ødelagt. Altså, hun har forholdsvis tynde ben i forvejen, så de kommer måske til at virke en lille smule tyndere, når man strækker dem ud. Men det er ikke noget, I vil tænke over, når I ser billedet i sin fuldhed. Pas på ikke at tage for høje værdier her, og tænk også over, at i virkeligheden så er I ved at fjerne billedet uden for området af canvas. Altså jeres canvasområde. I kan godt se, at nu står hendes fødder jo helt ned mod bunden. Det kunne godt være, at man skulle overveje faktisk at gøre canvas større her. Sige, jeg vil gerne have tilføjet lidt til bunden. Hvis vi skal have gjort et billede canvas større, altså der er mere plads, så der kan komme mere ind, så kan vi altså lige gå op i image, og så vælge den, der hedder canvas size. Det er alt command C, eller alt control C. Og så siger jeg, at den skal ikke gøre canvas større i toppen. Derfor klikker jeg på den øverste i anker. Og så siger jeg, at det skal være relative. Så der bare står 0, 0. Det vil sige, så kan jeg bare skrive en værdi ind, som den skal tilføje til det, der er i forvejen. Og heroppe i height, der kan jeg se, at billedet er 12,7 cm. Så kan jeg godt regne ud, at jeg ikke skal skrive 12,7 cm igen, fordi så får vi dobbelt så meget, som der er i forvejen. Så i stedet for, så skriver jeg måske bare tilføj 1 cm. Og så OK. Og det var selvfølgelig... For helvede, Andreas. Det var selvfølgelig ikke i width, jeg skulle tilføje det. Det var selvfølgelig i height, jeg lige skulle tilføje det. Hvis vi kommer til at slå relative fra, så skal jeg selvfølgelig ikke skrive 1 her, fordi så får jeg et billede, der er 1 cm i højden.
Så det jeg gør, det er, at jeg skriver 1, mens relative er slået til. Jeg kunne selvfølgelig også slå relative fra, og så bare skrive 13,7. Så er det 1 cm mere end 12,7. Ja, ja. Jeg synes nu, det er let at bare slå relative til, og så skrive 1. Okay. Og så kan vi se, så får vi lige lidt ekstra ned i bunden. Og så kan vi lige med crop tool tage og skære det her til. Og det kunne være, at man gerne vil i starten egentlig ikke have taget så meget af ned i bunden, fordi vi har jo faktisk taget af i bunden én gang. Da det lige der jo de ting, der gik udenfor. Men nu fik vi da lidt mere gulv med, i modsætning til før, hvor at hun stod helt mod bunden. Jeg kan ikke se det, nu står hun helt mod bunden af billedet. Så er det måske bedre, at hvis jeg lige går ind og gør det. Ja, vi prøver lige det her hjem. Så er det måske bedre, at hun står med lidt frirum. Så hendes sko ikke skærer mod bunden af billedet. Nå, det her, det var, det er, hvordan hun ser ud før. Og vi kan lige sammenligne med, hvordan hun ser ud i starten. Der trykker jeg bare tilbage til ittransformheight.psd i history. Og så kan I se, det er altså en lidt anden person, vi får ud af det. Vedkommende ved første virker lidt mere lavstammet, end den anden, som virker højere. Og det er sådan noget, vil I opleve, det gør de i modemagasiner. De strækker simpelthen folk højere, end de er i virkeligheden. Så at folk de kan blive opdraget til, at modeller, det er sådan nogle høje nogen. Jeps. Nå, det var den øvelse. Det var simpelthen bare en simpel øvelse. Det er bare at strække vedkommende større, end jeg i virkeligheden. Fik I den? Forstod I det? Den er også lige til. Jeg synes ikke, at der er så meget digidar i den. Det er sådan et sjældent ord at blive brugt nu om dagen. Digidar. Yes, så vi tager simpelthen den næste fil, file open, siger vi lige. Og så går vi ud og finder den næste. Og det er et stort råd på mit skrivebord, så det er lige med at finde den rigtige fil. Det var i cover transform, og så den, der hedder transform. Og så herinde, der har vi også en, der hedder 2, liquify. Og der har vi en, der hedder både head straight, og en, der hedder tilted head. Den, vi skal redigere på, det er den, der hedder tilted head. Men det er bare lige for at vise jer, at man faktisk via liquify kan vende en persons hoved oprejst. Så det her, det er altså den, der hedder 2 liquify head straight, der gerne skulle være det endelige resultat, hvis man bruger liquify korrekt. Sådan her sad hun i starten. Bemærk også, at hun har fået prosit. Bemærk også, at hun har fået, ja, hun har tabt sig lidt. Hvis I lige kigger på hende, så har hun tabt sig lidt rundt omkring. Og man kan godt komme ud for i det hele taget, at hvis man skyder et billede, hvor man sidder med benene direkte i retning mod kameraet, at så kommer ens lår til at virke, ja, tykkere. Så det kan godt være, at man bagefter vil rette på det, sådan at, fordi det har sådan en tendens til at få ens lår til at virke bredere, end de er i virkeligheden. Så det kan også være, at man gerne vil rette på sådan noget bagefter. Alle de her ting, der er lavet af rettelser på hende, både hendes bredden af hendes arm og hendes lår, det er rettet ind i Liquify. Så alt sammen er rettet i Liquify. Og vi har kigget lidt på Liquify på første semester, men lad os lige gå ind i den igen. Filter Liquify. Yes. Og se, der er kommet noget, det er kun hvis man bruger den nyeste version af Photoshop, så er der kommet noget, der hedder Face Tool. Og der kan man sidde faktisk og redigere på, hvordan ansigtet det skal være. Skal jeg lige sådan, jeg kan få rotationen frem. Ja, men det her, altså jeg synes ikke nødvendigvis, at det her face tool, det fungerer 100% optimalt, men
Men hvis man lige får fat de rigtige steder, så skulle man have mulighed for eventuelt at sidde og justere lidt på ansigtet og måske rotere på nogle enkelte dele. Jeg tror ikke, cancel, så jeg ikke har. Så jeg går væk fra Facetool. Den står, hvis man har den nyeste version af Photoshop, så står den, når man kommer ind på Facetool, fordi at det er, de, ja, Adobe kan godt lide, at man ser de nye værktøjer. Så derfor så er det det, der er valgt, når man kommer ind. Men vi har også noget, der hedder Twirl Tool. Twirl Clockwise Tool. Og det her værktøj, det kan bruges til at rette op på ting, hvis de vender, hvis de skruer forkert. Så hvis jeg vælger det her Twirl Tool, og simpelthen lige vælger måske en større size i Brush Tool Options, sådan en, der er en del større end hendes hoved, så kan jeg faktisk begynde sådan at rotere på hendes ansigt. Og pas nu på, I ikke kommer til at sætte midteraksen, altså midten af penslen i hendes hoved, fordi at vi kan let komme til at forvride hendes ansigt, så det virker som, at det er sådan lidt smadret. Ja. Hvis jeg kommer til at lave en stor ændring på billedet, som ikke er hensigtsmæssigt, for eksempel sådan der, altså vi kan let komme til at skabe nogle fabeldyr ind i Liquify. Men hvis vi kommer til at skabe nogle ændringer, vi ikke er tilfreds med, så kan vi redigere dem igen via det her værktøj, der hedder Reconstruct Tool. Med det værktøj, der kan man gå tilbage til, hvad det var fra starten. Der tager vi, det svarer lidt til History Brush Tool. Der kan man reconstruct, og der, det er simpelthen bare ved at holde knappen i bund, indtil den tilbage til, hvad den var før. Det var det værktøj, der hedder Reconstruct Tool. Den får man ved at trykke på R. Det er nummer to værktøj fra toppen heroppe. Men igen, Twirl Clockwise Tool, der kan man altså prøve sådan lige at se, om man kan få det til at se rigtigt ud. Og nogle gange, så kan det godt være, at man skal vivle den modsatte vej, hvis man kommer til at vivle lidt for meget. Hvis man skal vivle den modsatte vej, altså mod uret, så holder man bare alt knappen i bunden. På den måde kan man også reparere noget, hvis man har gjort for meget. Men kan I se, det man i virkeligheden skal gøre, det er sådan, så tager jeg lidt, så kører jeg hovedet lidt op ved at have hovedet ud i venstre side af brushen. Så kører jeg hovedet lidt ned igen ved at have det ud i højre side af brushen. Og på et eller andet tidspunkt, så ser det ud som, at hendes hoved, det er ikke længere er sådan blevet smadret af, at jeg justerer på det. Og så skulle det gerne komme til at stå nogenlunde lige. Men se, problemet ved det her, det er, at jeg kan faktisk risikere, at jeg kommer til at redigere. Ja, okay, det blev måske lidt for krav. Hendes hoved kommer måske til at se lidt smadret ud alligevel. Men en af de ting, der er et problem ved det her, det er, at vi kan faktisk risikere at komme til at ændre på nogle ting, vi ikke ønsker at ændre på. For eksempel en skulder. Hvad har den gjort? Ikke? Lige pludselig har man bare fået sådan en smadret skulder, fordi jeg sad og rettet på det. Så hvis vi skal lave nogle ændringer, nu tager jeg lige at køre en nulstiller hen igen. Reconstructer hende, sådan der. Hvis vi vil ændre på nogle dele, uden at påvirke de nærliggende dele, så har vi sådan nogle værktøjer hernede, der hedder Freeze Mask Tool og Thaw Mask Tool. Og Freeze Mask, det er, så kan man simpelthen male i et område, og det område, man maler i, det må ikke blive påvirket, når jeg bruger forskellige værktøjer. Så kan jeg egentlig bare begynde sådan at sige, at de her områder, der er her, de må ikke påvirkes. Og det værktøj nedenunder, Thaw Mask Tool gør, det er egentlig bare slet det, man har frozen, det man bruger freeze på. Sub-Zero Fatality. Yes. Nå, der kom lidt computerspils analogi ind, som man siger. Og man kunne jo gøre penslen større, ikke også? Man kunne også bare gøre sådan her. Ah, okay, det måske lige lidt i orden. Wam-ba-dam-ba-bam. Og på den måde afskærme. Vi må ikke pille ved andre dele end selve hovedet. Hvis I forstår sådan lidt.
så kan være, at vi er afskærmet sådan der. Så når jeg begynder at twirl, så kan I se, at det er altså kun det, der i det område, der bliver påvirket. Yes. Og ja, siden at jeg har lavet det her succesfuldt en gang, så gider jeg ikke at sidde og twirl, indtil jeg får det gjort rigtigt. Så det vi også kan gøre, det er, at vi kan simpelthen load en indstilling, der har været brugt før. Skal vi se. Load mesh options er hernede, helt nede i bunden. Det kan godt være, at vi bliver nødt til lige at lukke for nogle af de her faner, altså bare lige klik på de her pile, der er ude for. Og så kan vi load en mesh her. Det vil sige noget arbejde, vi har lavet før. Man kan nemlig gemme sin mesh. Hvis jeg har lavet nogle ændringer på det her billede, så kan jeg sige save mesh. Det giver ikke så meget mening at save en mesh generelt. Medmindre det er det samme billede, man skal arbejde med flere gange. Fordi at den her mesh, den er unik for det her billede. Men hvis jeg vælger at load mesh, så i en mappe, i mappen PS Transform, der ligger der en, der hedder 2 mesh. Og den kan jeg load, den hedder Head Upright. Jeg har haft mange meshes, bare for at vise nogle skøre ting, man kan, men ja, de fylder så meget, de meshes, 25 megabyte, bare for en mesh. Så jeg plejer at have 8 meshes til at ligge i den her map, men I ved godt, på Canvas, der render vi hurtigt tør for plads. Men den her Head Upright, der trykker vi lige Open. Bum, og prøv at se, hvad der sker med billedet nu. Se, hvad der sker med billedet. Fum! Sådan, så er alle rettelserne lavet. Så det arbejde, man har lavet inde i Liquify, det kan man gemme, således at hvis man tager det her billede igen en gang, så kan man egentlig bare bruge den samme mesh derpå, og så sker det her ved billedet. Det vil man jo ikke kunne bruge ved andre fotografier end det her selvsamme billede, fordi at hvis en person er på et andet fotografi, hvor hendes hoved er 5 cm længere ned i billedet, jamen så betyder det, at så er det ikke hovedet, der bliver rettet op. Så er det et eller andet, der er oppe i luften over hende, der bliver rettet op. Og det kan I se ved, at det her mesh, vi har, hvis man lige skal se, hvordan det ser ud. Nu fjerner jeg lige det her Thor, så I ikke bliver forvirret over det. Ja, det kan godt være, at jeg lige skulle gøre det her lidt større. Godt, så hvis jeg gerne vil se, hvordan min mesh ser ud, så kan jeg bare lige klikke på flueben i Show Mesh. Så ser man sådan et mesh-net. Hvor man kan se, hvad det egentlig er, der er lavet af ændringer på billedet. Der kan I se, i forhold til det originale billede, der er det blevet twirlet. Kan I se, nettet det er blevet sådan twirlet til højre. Men udover det er blevet twirlet, så er det faktisk også blevet flyttet med den her, der hedder Forward Warp Tool. Så er det faktisk også blevet flyttet til højre. Jeg kan lige vise det. Vi kan flytte på ting med den. Så hun har også fået flyttet hovedet lidt i en bestemt retning. Du. Ja. Det er hernede, hvor der er det her, der hedder Load Mesh Options. Så lige derunder, der er Mask Options, View Options. Der har vi en under View Options, der hedder Show Mesh. Og den viser, hvilke ændringer vi har lavet med de her værktøjer inde i programmet. Den viser det via et net. De her værktøjer, de er nogle fantastiske, skøre værktøjer, nogle af dem. Altså, vi kan jo også begynde sådan at gøre mystiske ting ved hendes ansigt, hvis vi får lyst til det. For eksempel Forward Warp Tool, der flytter man bare intuitivt rundt på den, og så begynder der at ske nogle mystiske ting i billedet. Og mange gange, så er det en god idé at bruge værktøjet i en større størrelse, fordi at, så kan man ikke, så ser det ikke manipuleret ud. Når man bruger den i en lille størrelse, så kan I godt se med øjnene, det kommer til at se lidt kunstigt ud. Okay. Men den måde, man så fjernede det her ved armene, hvis man ville have, at armen skulle være lidt tyndere, det var sådan set bare Forward Warp Tool, der så armen måske sådan her ud før. Ikke? Så har jeg bare taget Forward Warp Tool, og så kørt dem ind.
Simpelthen bare, det er den, jeg stopper nu, det er det første værktøj. Ja. Og så kan det godt være, at hun får sådan lidt bump på armen. Hvis det sker, så kan det godt være, at man lige skal tage det om igen. Så tager man bare Reconstruct Tool. Det kan også godt være, at man bare forsigtigt kan trykke med Reconstruct Tool. Altså sætte pressure ned, så den ikke påvirker sig kraftigt. Og så kan man lige køre hen over bumpet, og så se, om man kan jævne det ud. Sådan. Wup, så er det ret ud. Nu er hun blevet til en enjæring. Med en spids albu. Godt. Nok om det. Det her det er en, jeg også har taget fra lynda.com. Så jeg anbefaler, hvis man skal have nogle gode billeder at lege med, så lynda.com, det er et fantastisk sted. Man kan få 7 dages gratis medlemskab derinde. Nogle gange 10. Ellers så koster det penge at være på lynda.com. Det er altså et fantastisk sted at være. Jeg synes, det er det bedste sted med tutorials til, hvordan man arbejder med grafisk design. Det var lidt om Liquify. Jeg tænker faktisk, imens vi er inde i Liquify, så kunne være, at vi lige skulle hoppe videre til en anden mappe, som jeg også har med. Så i File Open, vi kan bare lukke den her, vi er gang i, medmindre vi synes, det var mega sjovt at lege videre med. Så vent med at gøre det til et andet tidspunkt. Men så i File Open, der har vi, hvis vi lige går ud af mappen, Photoshop Transform, PS Transform, tilbage til mappen Cover Transform, så har vi også en, der hedder PS Manipulation. Og i den her mappe, der er der en, der hedder Waistline. Har vi haft med de filer at gøre, der er her i? Jeg kan lige prøve at vise. Har vi kigget på den her på første semester? Den der? Har I set den? Har vi fjernet fedt fra taljen, sådan at vedkommende bliver slanket via Liquify-værktøjet? Nej, der er ikke. Nej, det var, jeg synes ikke, der er så meget fedt derpå, men det er bare lige for at vise, at man kan gøre det mere, end der er i forvejen. Og det er fordi, når man søger på waistline på nettet, så finder den alligevel sådan nogle billeder her. Så det var lidt svært at finde. I skal prøve at være lærer på et tidspunkt, og så finde ud af, hvor svært det faktisk er at finde nogle billeder, der passer lige præcis til dem, man vil vise. Ja, det kunne vi godt. Vi kan lave sådan en vipsetalje. Men vi har i hvert fald nogle billeder her, der kan vi lige prøve på at ændre på taljen. Den første, det er egentlig bare for at vise. Her, det her, det er taljebilleder. Så der, I skal ikke ændre på hende her talje. Det er bare sådan en promotion-billede for den øvelse, vi skal i gang med. Så vi kan lige prøve at tage, ja, waistline 02. Den her. Og ved lige, at det er ikke højkvalitetsbilleder, det her. Det er bare nogen, der er fundet på Google. Så hende her, der vil vi gerne slanke lidt i taljen, selvom hun har et korsette på, så hun er forholdsvis slanket i forvejen. Men udover det, så kommer der også, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, når man tager en korsette på, så kommer der mange af sådan nogle, sådan noget overskydende hud, der stikker ud, der hvor korsetten, den ligesom skubber ind mod kroppen. Så det vil vi også prøve på at fjerne, og det gør vi det hele i Liquify. Filter Liquify, og det er mega let, det her. I vil være overrasket over, hvor let det er at fjerne sig. Jeg lukker lige der. Det er spændende. Har I fundet billederne overhovedet? De lå jo i en separat map. Nå, til alt det, jeg bruger her, der kan jeg bare bruge det ene værktøj, der hedder Forward Warp Tool. Siden det her billede, det er noget mindre end det, vi arbejdede med før, så penslen, den virker lige pludselig meget større. Så vi skal lige ind og ændre size på vores Forward Warp Tool. Og jeg har sat min til en size på 27. Det kan godt være, at vi er der, skal være noget andet. Men
Okay, her ved skulderen, og det er et skulderblad, men det kommer til at let at virke, som om når man har korsettet på, at der er sådan noget overskyden, der stikker ud. Så der kunne man eventuelt ret på, hvordan skulderbladet og det, ja, det hud, der stikker ud her, det kommer ud fra korsettet. Så der kan jeg tage forward warp tool, så kan jeg bare klikke og trække op, sådan at det får sådan en kant, der ikke virker som, at den hælder alt for meget nedad, men den skruer mere opad. Og så kommer det lige pludselig til at virke som, at det ikke er noget overflødigt, der hænger ud. I kan se sådan en lille ændring der. Bare lige ved at trække den forward warp tool, så kommer det nu til at se ud som, at der ikke er, ja, noget overflødigt hud, der hænger ud. Og der kan man også sidde og prøve at ændre herovre ved den anden arm, for at se, om det kommer til at se mere naturligt ud, hvis man lige giver det en anden vinkel. Godt. Hvis vi også vil yderligere give hende en slankere talje, så kan vi lige tage en lidt større brush size, så kan vi begynde at trække ind her. Og se, hvis man tager en så stor brush, at man også kommer til at give en kæmpe muskler. Sådan der. Så er der ikke nogen skam i det. Det er okay, fordi der kan vi bare tage reconstruct tool. I kan bare tage reconstruct der, og så lige køre den hen over det område, hvor man kommer til at redigere for meget. Så nogle gange så reconstructer man faktisk lige, men man redigerer et område, så det bliver forkert, til fordel for, at et andet område kan blive rigtigt. Eller ikke rigtigt, men retuscheret og manipuleret. Og min pressure, den står lidt lavt, så jeg kører lige den helt op. Og så kan I se, så kan vi få hendes arm til at se normal ud igen. Der skal man lige køre nogle gange henover, og så kommer hendes arm til at se ud ligesom før. Så vi kan altid rette ting til igen med Reconstruct Tool. Og så går jeg tilbage til Forward Warp Tool og lige prøver på at lave den her hældning sådan lidt mere logisk. Og skifter mellem Reconstruct Tool igen, fordi jeg kommer lige til at lave lidt muskelmasse på hendes arm. Og lige sådan, så kan vi gøre det med den modsatte side. Sådan et eller andet, den bliver der. Jo, det kan man godt. Altså, vi kan tage den her. Nå, du mener sådan før og efter? Vi kan tage den her, der hedder Reconstruct, der ligger helt nede i bunden. Og der skal man så bare trykke cancel, ellers så træder det i kraft, de ændringer, man laver der. Men hvis vi træder den her, vi kan også trykke restore all, så går den tilbage til, hvad det var før. Det er jo en... Jo, det kan man også godt. Men reconstruct, det der er godt ved den, det er, hvis man synes, man har overdrevet det for meget. Udover at man kan se en preview, så hvis man synes, man har overdrevet det for meget, så kan man også lige skrue lidt ned for det. Så kan man sige, ah, det skal kun lige være 60% af det, eller? Jeg synes ikke, det er overdrevet. Ja, hvad er det, der sker udenfor? Nå, det var mig, der okay. Ja, det var da i hvert fald en vipsetal, der var kommet ved dig. Så er det fordi, du scroller ned. For at kunne se nogle af tingene, der bliver man altså nødt til at lukke nogle af de andre ting. Eller det kan selvfølgelig også godt være, at du sidder i en helt vildt gammel version af Photoshop, hvor man slet ikke kan se de der ting. Men har du ikke preview? Muligheden for preview? Nej. Så må du trykke OK, og så må du trykke undo for at se forskellen på... Og der råder jeg selvfølgelig til, at man skaffer de nyere versioner af Photoshop. Sådan at... Ja. Så I kan godt se, det er... Når man trykker OK, så træder handlingen selvfølgelig i kraft. Det her, det var før. Det her, det er efter. Og ja, det er jo så let, man kan tabe sig i Photoshop. Der er mange ting, det kunne være lettere, hvis man bare kun levede online.
Fordi så på den måde, så kan man altid være photoshoppet. It's the future. Jo, det gør man. Det er også derfor, det er helt klart bedst, når man bruger Liquify, at man, at man har vedkommende mod en neutral baggrund. Men det, man så ellers kan gøre, hvis det er fordi, at man synes, det er, man er bange for at komme til at manipulere en baggrund, det er, at man kunne fritlægge hende. Så hun er på et lag for sig selv. Og så på den måde, så svarer det til, at der var en neutral baggrund. Fordi at så... Ja, der er det jo bedst, at man har en anden baggrund, man så kan putte ind, så man ligger bag hende. Ja. Ja. Ja, ja, fordi ellers, så hvis man trækker noget mindre, og så det er den oprindelige baggrund, så lige pludselig så kan man jo bare se hende igennem igen, så hun ikke er blevet mindre, altså i bredden. Fordi hun lå jo på den oprindelige baggrund. Så der... Ja. Men ellers så kan man prøve på at reconstruct på baggrunden, sådan at den ikke lider... Så det virker som, at den ikke har haft det store tab. Nå, vi tager... vi kan da godt lige hurtigt prøve den næste. Det er Wasteline 3. Og den er altså lige sådan. Men det her der kan, vil jeg også lige vise en anden ting. Fordi når vi alligevel er foran, så kan man også fokusere på sådan noget som at vise, at Liquify også kan ændre på bryststørrelse. Så i Liquify her... Det er bare sådan, hvis det var sådan en eller anden politisk korrekt konference-ting, man var her, så er det etisk korrekt at lære folk, hvad man slanker taljer og gør bryster større. Passer det til det moderne samfund? Er det ikke meningen, vi skal opdrage børn til noget andet? Yes, okay, fint nok, men det er ikke min mission. Min mission, det er at vise jer, hvordan man gør ting i Photoshop. Det handler vel bare om at lære. Ja, og så kan det jo være, at man kommer til at arbejde for en virksomhed, hvor det er værdsat, og så kan det være, at man kommer til at arbejde for en virksomhed, hvor man slet ikke skal gøre sådan noget. Men i hvert fald så har I værktøjen med i jeres, I har værktøjen med i jeres værktøj. Fedt. Med i jeres bagage. Goodies. Vi slanker taljen. I kan godt se, at det ser ud som, at der er sådan, på en eller anden mystisk måde, det ser ud som stiveren der er i kjolen. At den går sådan ud, så det egentlig ikke passer helt med ens krop. Det ser ud som, at den passer herover, men det er som, at der er et eller andet med stiveren her, der virker lidt mystisk. Så det vil jeg gerne rette til, bare fordi så det kommer til at virke mere realistisk. Jeg ved ikke, at det lyder underligt, fordi jeg manipulerer på virkeligheden. Men det kan være, at jeg laver en ændring der, så det ser ud som, at det er mere rigtigt. Og noget, man skal passe rigtig meget på, det er at finde billeder i dårlig kvalitet, fordi at det, der sker ved billeder i dårlig kvalitet, det er, hvis man kan se deres pixels, så det man, altså at pixels de er meget tydelige, så det man ser, det er nærmest som man sidder og strækker pixels større. Ikke også? Det er nærmest som man får, det minder lidt om, at jeg er ved at lave, at det er sådan noget ler i jord, jeg er ved at sådan strække mere ud. I ved godt, hvis man graver dybt i ler, der er nede i jorden, så kommer der alle mulige farver også frem. Det er jo de her pixels. De har sådan en farve, forstyrrelse i billedet mod den her kant, og det er fordi, det er en JPEG-komprimering i lav kvalitet. Så kommer der alle mulige farver ind og forstyrrer. Så der skal man i hvert fald til at reconstruct eller gøre et eller andet ved armen bagefter. I det hele taget, så burde man bare have fundet billedet i høj kvalitet fra starten, så vi ikke havde de her forstyrrende pixels i alle mulige underlige grønne og røde farver langs kanten. Så det er altså, det, når I ser det her langs kanten af en person, så er det altså JPEG-komprimering, der har skadet billedet. Så det bliver lidt en kamp at få det til at se pænt ud, fordi at vi skal ikke blot kæmpe med at få det til at se realistisk ud på fotografiet, vi skal også kæmpe med at få de her pixel til ikke at komme til at virke alt for grimme. Og I kan godt se, det kan altså godt være svært, fordi at vi strækker ind de pixel, så de bliver mere tydelige. Og der kan jeg også begynde at strække. I kan godt se, at jeg kan begynde at strække hendes talje indad, så det gør, at hendes bryst kommer til at virke større. Jeg kan lige se foreløbet, hvad ændringen er. Jeg kan godt se, at det er noget af en ændring. Hvis man nu også...
Hvis man nu også bare gerne vil få det til at se ud, som der er mere fylde her i det midterste, altså om at der er noget fyld bag, så kan vi tage det her bloat tool. Bloat tool, det puster ting op, ligesom ballon. Jeg gør lige det brush tool her, sætter size lidt op. Ah, det var måske lige i overkant. Jeg tror, det skal være, ja, måske sådan en størrelse her. 161 måske i størrelse. Så kan man lige begynde at blæse det en lille smule op. Så virker det som. Det var, så skal vi stoppe. Det er sådan, det lyder, når jeg sætter vækkeur til at stoppe om morgenen. Udover mit scream-vækkeur. Altså, jeg har normalt vækkeur på min telefon, så scream-vækkeur, det er så til at ringe 10 minutter efter. Så hvis ikke telefon-vækkeuret vækker mig, så scream-vækkeur, det skal sgu nok få mig vækket. Det minder om sådan noget fra en gyserfilm, hvor man er ved at blive dolket. Ja, så vågner man. I kan godt se, at det giver sådan en underlig tekstur i det her stof. Og det er jo fordi, at vi er så heldige, at der er sådan nogle rynker, der går nedad i det her stof i forvejen. Sådan noget, en form for plissering. Så det vi vil gøre her, det er lige, at så prøver vi, at, efter vi har gjort den bredere, måske endda især heroppe, hvor man egentlig kan se, at kjolen den går mod hendes hud, så kan vi prøve at reconstruct lidt for egentlig at få de her folder til at se lidt mere ikke manipuleret ud. Så det handler lige om at, jeg skal sige twerk it, lige at tænke over, hvad ser naturligt ud, hvad ser ikke naturligt ud. Så det kan godt være her, der kommer faktisk til at gøre det lidt for meget. Det kan også være, at jeg kunne bruge forward move tool til lige at flytte det her tekstur, så det passede mere i forhold til den retning, jeg tænker, hendes bryst er i indenunder. Det er alt knap. Men det er jo bare ved twirl tool, vi taler om, ikke? Nå. Mystisk. Nå, okay. Ja, altså blow tool, den gør jo det modsatte, hvis man har alt knappen i bunden. Så gør den det. Så suger den indad i stedet for. Men der kunne man lige så godt bare bruge pocket tool. Så der er to forskellige værktøjer. Der er blow tool, som puster ting op. Så er der pocket tool, som suger luften ud af ting. Og ja, hvis man bruger bloat tool, så det at holde alt i bunden, det svarer egentlig bare til, at man bruger pocket tool. Så der kan være altså sidde lige og variere mellem de forskellige værktøjer for måske at få lige præcis det resultat, man ønsker. Men her der kræver det altså også et øje for, og hvad virker realistisk. Så der må man også lige tænke på, hvordan vil stof falde i virkeligheden. Og hvis ikke man har nogen sans for det, så er det sgu svært at få det til at se realistisk ud. Hvis man bare tænker, stof, det falder sikkert sådan der. Ja, så har man også, så er det oppe i bakke. Men jeg prøver bare lige at trykke OK, og så man kunne selvfølgelig rette på den anden, herover ved den anden del af taljen også fint, og så få sådan et eller andet resultat, der ligesom man ønsker det. Men det er bare lige for at vi kan kigge på, hvordan man også kan bruge bloat tool. Og så kan I se, det her, det var før. Det her er efter. Det virker lige som om, at det er ligesom sådan en mannequin-dukke, hvor de lige har taget de der sikkerhedsnåle, og så lige strammet den ind. Yes. Godt. Vi trykker
Don't save... Nej, det kan, være, det kan være, I vil gemme den. Ja, måske vil I gemme den sådan, som en ekstra kopi, så I kan se før og efter. Så I lige kan huske. Det gjorde vi faktisk bare med Liquify, det her. Jeg gider ikke gemme den, fordi jeg har lavet de pillede sådan nogle billeder her en million gange før. Altså ikke pillede det. Okay, det lød lidt mystisk. Så vi siger file, open. Og går tilbage til den, der hedder cover, transform. Og ind i den, der tager vi igen... PS Transform. Og så herinde, der har vi en, der hedder... Ah, vi kan sgu også godt tage Liquify først. Vi har også en træer, der hedder Liquify Yoga. Og der tager vi den, der ikke er finished, men jeg åbner lige begge to for at vise, hvad forskellen er. Det der, det er en, der dyrker yoga. Og... Ups. Og så kan I se forskellen på, hvad Liquify kan gøre. Kan I se, hvis vi lige kigger på hendes hofte herop. Altså det her, det er jo faktisk en utrolig fed person. Altså en, der virkelig er i god form. Men prøv lige at se alligevel, så Liquify, det kan få det til at se ud som, at altså det kan selv den vedkommende, der tænker, jeg er bare den største atlet i hele verden, kan komme til og altså, det er som Photoshop, det kan skabe en anden virkelighed, hvor det er en helt anden type mennesker, vi har med at gøre. Så I vil, det er den, og den type mennesker, det er den, I ser i bladet. Ikke også? Den her, i et blad, hvis hun ender, hun er i et magasin, og hun ser ud som en virkelig sund person vil gøre, når hun kommer i et blad, så ser hun pludselig sådan der ud. Altså, hun er ikke den samme mere, med det samme, hun kommer ind i et modemagasin. Så I kan ikke stole på noget af det, I ser i et blad. På ingen måde. Ja, så... Men det vi... ja, det siger sig selv, tænker jeg, hvordan vi lige præcis kunne rette det med Liquify. Altså det er jo lige til... Det, vi har lige kigget på Liquify flere gange med, hvordan man kan rette på det. Det er jo egentlig bare at zoome ind og så lige tjekke. Så egentlig bare tage forward warp tool, og så lige tryk hoften ind der. Og lige stand ved låret, hvis vi synes, der er et eller andet sted, der virker lidt anderledes, end vi ønsker det, så trykker man det bare ind. Så altså med forskellige værktøjer, så kan man lige sidde og rette det til. Det er sjovt, tak. Ja, og sådan, I kan godt se, sådan kan man sidde og rette det til, så man får lige præcis det man ønsker. Kan I se det? Okay, så på det her billede, der vil vi også prøve at gøre noget andet. Fordi det her, der kan vi også, hvis vi synes, at hende her, hun har måske lidt for kort arm, i forhold til, at vi er en yogainstruktør, der tilbyder ydelser via vores, ved at folk kan kontakte ind på vores hjemmeside. Det her, det skal være et af de vigtige webbanner på hjemmesiden, så kan være, at vi gerne vil have til at virke som, at yoga giver en lidt længere arm. Yes. Så det, vi kan gøre her, det er, vi kan lige tage det her billede, og så kan vi gå ind og ja, lige højreklikke på det først og fremmest, og så lige konvertere det til et smart objekt. Fordi at nu vil jeg til at bruge Puppet Warp, og der er det en god idé, når man bruger Puppet Warp, at man lige har konverteret det til et smart objekt. Fordi ellers, hvis man trykker enter en gang, så træder tingene i kraft permanent. Til gengæld, hvis jeg bruger Puppet Warp med Smart Object, altså det, så det er indestructible, så kan vi gå ind og rette transformationen, hvis vi kommer frem til, det var egentlig for meget.
Så jeg vælger Edit Puppet Warp, efter jeg har gjort til et smart objekt. Hvis der er nogen af jer, der ikke fik den der med, hvordan man gør til et smart objekt, så er det altså bare højreklik på laget. Ikke på lagikonet, men på laget. Og så lige vælge Convert to Smart Object. Yeah! Oh. Godt. Så Puppet Warp. Og når vi klikker på den, så for nogle af jer, der dukker der måske sådan et kæmpe grid op, eller det vi kalder en mesh. For andre, der gør det ikke. Det kommer an på, om vi har sat flueben i show mesh, som ligger helt oppe i top. Det her mesh, som vi har, der kan vi justere på, hvor mange points det mesh det skal have. Så hvis jeg siger fewer points, så laver det større triangler, kan man sige. Hvis jeg laver more points, så kommer der flere triangler. De her triangler, altså det her mesh, jo mindre de er, jo mindre vil mine redigeringer ved billedet være. Så hvis jeg begynder at justere på hendes arm, imens der er more points, så kommer det kun til at være måske hendes hånd, jeg redigerer, når jeg sætter en pin og justerer på den. Til gengæld, hvis jeg har sat den til normal, således det større mesh, vi har, så når jeg justerer på hånden, så justerer jeg måske også helt ned til hendes albu. Så jo afhængig af, hvad man har sat den til her, så redigerer den på større dele af billedet. Det, der kan være godt ved more points, det er, at så kan vi virkelig gå ind i detaljen og justere på små områder af billedet. Til gengæld, hvis vi har sat den til fewer points, så når jeg trækker i en hånd, så trækker jeg måske i hele overkroppen af hende. Så det handler om lige, hvad er det, vi vil justere på? Hvor meget skal vi tage i gangen? Jeg synes som standard, så den her, der hedder normal, den er god at forholde sig til. Men hvis det var en hånd, vi talte om i en lille hånd i et stort billede, så kunne godt være, at jeg ville ind og bruge more points, så jeg virkelig kunne justere på hver enkelt led i fingeren, hver for sig. Men vi vælger bare den, der hedder normal. Vi har også en, der hedder mode her, som er normal, rigid eller distort. Den synes jeg bare ikke, I skal pille ved. Den skal bare stå til normal. Men I kan jo godt prøve at se, hvad den gør, hvis I justerer på den. Nå, det jeg så vil ind og gøre nu, det er simpelthen, jeg vil ind og sætte pins. Og den måde, man sætter pins, det er bare ved at klikke et sted på sit billede. Og det, jeg gerne vil rette på, det var længden af hendes arm. Det blev vi enige om. Længden af hendes arm. Så det, jeg klikker, det er, jeg klikker på hendes fingerspids. Bum. Og så klikker jeg på hen ved hendes albue. Ikke nede på bunden af albuen, men bare midt på armen. Sådan. Og hvis jeg begynder at trække i det her punkt nu, så kan I godt se, så begynder der at ske noget mystisk ved billedet. Ui! Og der må jeg hellere lige trykke fortryd. Fordi, som I bemærkede, så det der skete, det var ikke blot, at jeg strak i armen. Jeg strækker også, hvor billedet det ligger. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal lige sætte 4 fikspunkter ud i hver hjørne, så den ikke må bevæge hjørnerne af billedet. Så der siger jeg lige, klik, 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 så er hjørnerne fastspændt. Det betyder dog, at jeg kan stadig godt risikere at komme til at justere på toppen i midten, toppen ud i højre side, toppen, top, højre side, venstre side og bunden. Men ikke ud mod de punkter, hvor jeg har sat de her pins. Så man kan også bare lige sætte lidt flere bare for på den sikre side, som bare lige rundt omkring ude i kanten af billedet, og på den måde så er vi altså sikre på ikke at komme til at justere alt for meget på udseendet ud mod kanten. Så det er fikspunkter, der ligesom holder. Det svarer til, at I putter et stykke tape i det område, sådan at de ikke kan justeres på. Så kan vi prøve igen lige at strække det her, og så kan I se, nu begynder den ikke at ændre særlig meget på kanten af billedet. Og så kan jeg simpelthen justere den her, som jeg vil. Og det kan være, at jeg gerne vil have, at hendes arm er mere lige, eller at den kører lidt mere op, eller den bliver lidt længere. Og se, jeg kommer egentlig frem til det, som hendes hånd, den virkelig kommer til at blive lidt grim i det, når jeg tager fat i hendes fingertip. Så det kunne også godt være, at jeg bare lige kunne slette den her. Hvis jeg holder alt-knappen i bunden og klikker på en pin, så sletter man den pin. Og så kunne jeg måske trykke på hendes håndled i stedet for. Og så stræk i hendes håndled. For at gøre hendes arm længere. På den måde så er det ikke fingeren, jeg gør længere. Så er det bare ledet, der ligger mellem albue og håndled.
Og lige, I skal lige vide, imens I er inde i den her mode og kigger på jeres redigering, så kan det godt komme til at se lidt pixeleret ud. Og det med, når I trykker enter, så kommer ud af den her mode, så vil det så komme til at se normalt ud igen. Så ja, det kan være, at jeg vil sætte en op ved en skulder også, for lige at strække fra skulderledet ud til albuen. Stræk det længere. Og lige sådan, hvis jeg vil have den anden arm længere, så kunne jeg lige sætte ved den skulder, ned i det albueled og ved det, ved det håndled. Og så begynde at strække den længere. Og lige sådan her, ja, man kan faktisk også med det her puppet warp, der kan man også fjerne overflødig hud eller fedt, hvis man har lyst. Lad os sige, at det her det er jo i virkeligheden nok en muskel, der er her på låret, men lad os sige, at jeg har tolket det som værende overflødig fedt, så kunne jeg faktisk bare sætte en pin inde på låret, og så måske en heroppe ved hoften, og så en nede ved knæet, og så kunne jeg begynde at trække ind i låret. Kan I så se, så begynder den at fjerne af det, den yderste kurve, der er der. Og som sagt, det ser lidt hakket ud, men når jeg trykker enter, så ser det ikke hakket ud længere. Altså, hvis jeg lige prøver at zoome ind, så kan jeg godt se, at det ser lidt hakket ud der. Men når jeg trykker enter, så kommer det til at se pænere ud. Så på den måde kan vi egentlig sidde og justere længden og forskellige features på en person. Det kunne også godt være, at jeg gerne vil have, at maven den går lige lidt ind her, eller ribbenen og lige den går lidt ind her. Så kan jeg sætte på hendes navle måske, kunne jeg sætte en pin, og så på hendes hofte hernede. Bemærk for øvrigt, at hvis man prøver på at sætte en pin i det samme område, som en anden pin sidder i, af det her, de her trekanter, så vil den sige, at der kan ikke være to pins i et område. Og så, så siger I bare, at det er fint. Okay, så placerer I den andet sted. Så kan jeg begynde at trække ind den her, og så kan I se, så får vi lige hendes talje rettet lidt til. Når jeg er tilfreds, så trykker jeg enter. Og så kan I se, at den der ændring, der var hernede ved låret, den ser ikke nær så, den ser ikke så hakket ud som før. Den justerer sig lige til. Jeg kan selvfølgelig altid lige lave fine justeringer bagefter, hvis der er. Men hvis jeg er utilfreds med noget, jeg har lavet, så kan jeg bare lige dobbeltklikke på min puppet warp igen, fordi den ligger inde i smartfilteren nu. Så kan jeg bare dobbeltklikke på den, så er jeg inde og justerer på de her pins en gang til. Og så kan jeg lige sige, jeg synes lige, at det blev måske lidt for meget her ved den her pinde. Så jeg justerer den lige lidt til, sådan at vi får lige præcis det, jeg ønsker mig. Og så når jeg er tilfreds, så trykker jeg bare enter igen. Sådan. Og så det, der er godt ved det, det er, at vi kan hoppe frem og tilbage mellem puppet warp. Til gengæld, hvis jeg kommer i tanke om, hun skal da lige have en tatovering på hendes mave, så tager jeg min brush og begynder at male, så siger den, det kan du ikke, fordi det her det er et smart objekt. Det kan du sådan set godt, hvis du dobbeltklikker. Man kan faktisk godt redigere på smart objekter. Hvis man dobbeltklikker på smart objekt ikonet, så åbner den op i en separat fane, og så kan jeg lave, hvad jeg vil ved den her. Ik? Og så lige save det. Og så når jeg går tilbage i originalen, så ser det sådan der ud. Det var ikke så godt. Så jeg trykker fortryd. Jeps, det var Puppet Warp, og vi ser lige på en mere med Puppet Warp, fordi at, så kan vi også lige få lidt underholdning ud af Puppet Warp. Så vi tager den, der hedder 4-2 Puppet Warp Jumping Man. Og hvis jeg nu trykker, hvis jeg går ned på den, der hedder Jumpist, så kan I se, at ved den her, der har vi faktisk allerede lagt nogle pins. Ved den her, der har vi allerede lagt nogle pins. Det kræver, at det er den Jumpist, hvor der er et smart objekt ved. Der ligger faktisk i forvejen nogle pins inde i den her. Der er godt nok ikke en maske koblet til ved den her, men I kan stadig gå ind og justere på de her punkter. Og hvis jeg lige slår mesh fra, show mesh, så vi bare ser punkterne, så kan man faktisk også få lidt underholdning ud af det her. Fordi I kan se, at vi kan også
La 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 la. Sådan sidder og justerer på. Au. Au, au. Og der er jo sådan set sat pins, sådan at vi kan sidde og justere på, hvordan han bliver sådan en, jeg ved ikke, en af de der, de der fire helte, der er nu, hvor der er en, der kan, Elasto. Hvad er de hedder, de fire, fantastiske fire? Ja, de fantastiske fire. Halløj. Hej med jer. Så på den her måde, og det her, det der er godt ved det her, det er, at I lægger mærke til, baggrunden bliver ikke ændret på. Og det er fordi, at han er blevet fritlagt. Det er faktisk lidt creepy, det her. Men lad os lige se, hvordan så han egentlig ud oprindeligt. Det kunne være, at jeg lige skulle sige nej til, at det her, den her handling, den skal ikke ske. I kan sige det, cancel puppet warp. Det er bare escape, man kan også trykke på der. Så prøv at se, hvordan så han egentlig ud i virkeligheden. Han så sådan der ud i virkeligheden. Oprindeligt. Og så er der lige blevet justeret på ham med puppet warp. Så han ser sådan der ud. Så altså, sådan her så han ud oprindeligt. Og sådan her så han ud efterfølgende. Vi kan godt se, at han er blevet sådan lidt mere massiv i det. Han har jo fået mega lange ben i forhold til, hvad han havde i virkeligheden. Ja. Ja, jeg tror, det er nok om Puppet Warp. Vi tager lige og siger File Open. Og så den, vi kigger på som den næste. Der er en mere Puppet Warp-øvelse, man kan lave, hvis det er. Det er, hvis man synes, hendes albuer for eksempel er for skarpe, altså de kan godt virke sådan lidt voldsomme lige her, så kan man sidde og justere det til, og hvis man synes, at hendes hofte skal trækkes lidt ind, så kan man bruge puppet warp til det. Husk at sætte pins i siderne af billedet, altså ude i hjørnerne af billedet og siderne af billedet, bunden og top og sådan ting der, sådan at man ikke begynder at strække for meget i kanterne. Så bruger man selvfølgelig, der kommer selvfølgelig nogle stræk i kanterne, sådan, hvor der er lige nogle lille indhak og sådan noget, så tager man bare crop tool til sidst lige og skærer det fra. Så den kan I sidde og lege med. Jeg har også lagt en ekstra ressource her, hvor I kan sidde og lege lidt med, hvordan det yoga-billede kunne se ud, hvis nu I skal have jeres egen yoga-forretning. Men ellers så hopper vi lige videre til den mappe, der hedder PS-manipulation. Fordi det, jeg tænker, vi skal lave nu, det er, at vi skal tage features fra en person og putte sammen med en anden person. Vi stjæler næsen fra hende her, for eksempel, og så putter vi det på hende her. Og der er nogle gange, vi kan være utilfredse med lige præcis, hvordan nogle bestemte features ser ud ved os selv, eller på nogle andre billeder af andre. Det kan også bare være, at vi gerne vil forvandle en menneske til at være en dæmon, eller sådan noget lignende. Ikke? Og så hjælper det, at man forstår, hvordan man kan manipulere ting til at se virkelig ud i Photoshop. Så det, den øvelse, vi laver nu, det er, at vi tager ting fra et menneske og putter over på et andet menneske. Og det kan I jo så gøre, hvis I gerne vil, hvis I er træt af, at I ikke har en sixpack, så kan I bare tage et fotografi af jer selv, og så kan I bare tage en sixpack fra en anden person og putte den ind på jer selv. Ingen problem. Så den øvelse kan I konvertere til nærmest alt, den her, altså når det gælder, hvis I er utilfreds med, hvordan et billede ser ud, så stjæl noget fra en anden person. Ingen problem. Det kræver, at man har et forlag at tage fra. Det kræver, at man har en masse billeder at tage fra, så man lige præcis kan finde det, der passer til en selv. I det her tilfælde, der er det bare portrætbilleder, men det her, det kunne faktisk også være kropsdel. Når først I forstår den her tilgang til det, så kunne det lige så vel være kropsdel, man stjal, i stedet for, at det bare var dele fra ansigtet. Dele til et portræt. Jeg viser lige nogen, hvor jeg har gjort det ved i forvejen. Der er nogle examples her, som jeg viser frem. De følger også med i den filmappe, I har. Så der tager jeg lige og åbner for de her. Yes, hvis vi kigger på den her for eksempel, så er det her en kvinde, der sidder på, jeg ved ikke, en restaurant eller sådan noget, hvor jeg har givet hende en ny næse. Ja, det her, det var hendes oprindelige næse, det her, det er hendes nye næse. Og så kan man jo overveje, hvad synes man, der ser mest realistisk ud af lignende, men man har i hvert fald muligheden for at give personen en ny karaktertræk. Vi har også en her, der hedder Nose Job, og der, hans oprindelige næse, den ser sådan her ud, sådan lidt spids,
så tænkte jeg, de ville hellere have den sådan lidt mere opstoppet. Og jeg har faktisk lavet en ekstra næse til ham også. En rigtig stor næse. Og lige puttet på ham. Og jeg synes faktisk, den store næse, den ser faktisk en lille smule mere realistisk ud, end den mindre næse. Men det kan også bare være det mig. Så har vi det her, en til nose job, og der til, ja, okay, hendes normale næse er sådan noget, så tænker jeg, den skal lige skubbes lidt af led. Og endnu et nose job her. Hendes oprindelige næse, så en lidt større næse. Og vi har nogle læber her. Ved ham her, der ser det faktisk mere realistisk ud, den ændring, jeg har lavet, end den oprindelige. Sådan her så han ud i starten. Og sådan her så han ud efter ændringen. Så i det her tilfælde, der virker faktisk manipulationen mere realistisk end originalen. Og vi har et barn her, der har fået en voksen persons læber. Yes. Ja, og det kan vi jo lige kigge på, hvordan man gør det der. Som sagt, det behøver ikke bare være ansigt, og man kan gøre det ved alt, når først man har lært den tilgang til det. Og jeg tror, for lige at kigge de her billeder igennem, så tager vi lige og åbner for Bridge. Så jeg tager lige den her manipulationsmappe, og så lige trækker den ned i Bridge. Godt. Hvem synes I, vi skal redigere? Vi tager lige en af de voksne. Skal det være en mand eller en kvinde? Mand? Ja, I også brokker jer sådan over, at det var kvinder hele tiden her for det sidste. Så okay, så tager vi en mand, så vælger vi. Vi vælger en mand, som der skal være udgangspunktet for ændringen. Så hvem er det, hvis vi skal putte en ny næse på, nogle nye læber på, eller nogle nye øjne? Det er altså... Ham der? Okay. Han er godt nok lidt overbelyst, så det betyder, at vi bliver nødt til at finde nogle overbelyste læber, eller overbelyst næse, eller lignende. Men vi kan godt gøre det ved ham her. Nej, det er ikke fordi, at det ikke må være ham. Ja. Okay, så nu kører jeg igennem dem alle sammen igen, og så siger I... Yes eller ikke yes? Okay, det var måske lidt... Men det er lidt filosofisk. Oh. Jamen, hvis ikke der er andre, der siger noget, så bliver det bare ham der, som du valgte. Ham der er manden, tager vi. Yes, godt. Så vi tager ham her. Fedt. Så han bliver den, der skal ændres på. Hvad skal vi ændre på ham? Skal det være læberen? Skal det være næsen? Skal det være øjnene? Hvad skal vi ændre på? Næsen. Okay. Hvad var der andre, der sagde noget, de hellere ville have? Er det næsen? Okay. Så den ting, der kan være lidt træls ved mænd, ved næsen især, det er det her skæg, der kan være lige under næsen. Fordi det betyder, at jeg skal finde et billede, hvor der gerne må være lidt skæg også, eller så skal jeg fritlægge den ekstremt tæt, sådan at vi også, så vi får en næse, hvor det tager højde for, at der skal være skæg under fra det oprindelige billede. Så det kan gøre redigeringsarbejdet lidt svært, det her med, at der faktisk ved en mand mange gange kan være skægstube lige ned under næsen. Men det går nok. Vi skal nok klare det. Så jeg går ind i Bridge igen, og så skal jeg finde nogle næser fra nogle forskellige personer. Når vi finder de næser, så skal det være næser, der går lige frem. Det er det vigtigste. Det skal være i den samme vinkel. Og det må også meget gerne være sådan, at lyset falder cirka på samme måde mod næsen. Det kan godt være, at på det originale billede, vi putter den nye næse ind på, at der kommer lyset fra højre side. Okay, fint. Det er okay, hvis det så fra det andet, på det andet næse, vi putter ind, kommer fra venstre side. Fordi så kan vi bare spejle ved næsen. Yes. Det gælder selvfølgelig ikke, hvis man ser en person, der vender hovedet
i profil, og så vi finder en næse, hvor når vi spejlvender den, så kommer næsen til at vende forkert retning. Ja, ja, okay. Whatever. Vi finder bare lige nogle næser, der passer. Og jeg synes faktisk, at vi kan sagtens kigge blandt kvindenæser. Det behøver ikke at være en mandenæse. Så ja, vi kigger bare blandt alle, der ser ud til at have en næse, der peger fremad. Og det ser ud til, at hun har en næse, der peger fremad. Ah, væk med den der. Den peger sådan set også ret meget fremad. Den peger sådan rimelig meget fremad, gør den ikke? Ja, så tager vi ham som en af dem, der skal bruges. Og den peger også ret meget frem. Er det den der ude? Ja, vi kan godt lige prøve at åbne den. Og så lad os prøve en kvindenæse også. Det kunne være sjovt at give ham bare en næse. Jeg prøver lige at kigge på det originale igen. Ja, den peger man sådan lige midt for. Ja, det kunne måske godt være den der. Så den er lige lidt fra siden. Lad os prøve det. Godt, så vi har tre forskellige personers næse nu. Og det jeg gør, det er simpelthen bare, jeg trækker bare en lasso rundt om objektet. Gerne lige få lidt ekstra med. Ah, det var måske lige i overkanten. Det var hele hovedet, jeg nærmest fik med der. Så det er bare lige tage en lasso, og så bare lige rundt om området. Sådan. Og så kan I bare lige trække næsen fra det ene billede ind til det andet. Og så kan I slippe. Og så kan vi se, så fik vi den næse ind der. Så har vi det som fotoforlæg. Det gør vi også lige ved de andre billeder, bare lige stjæler de her næser. Jeg vil egentlig også bare tage en rektangelværktøj og så bare stjæle på den måde. Altid vigtigt, at man får noget af det omkringliggende hud med. Og det var en meget lille næse, så den tror jeg godt, jeg kan finde på at skrot. Fordi den er simpelthen, den bliver pixeleret, når jeg skal lære den større. Ja, så den kunne jeg godt finde på at droppe. Så har vi en her, hvor jeg lige tager næsen. Raps. Og jeg kunne forestille mig faktisk også, at den også bliver lidt lille. Jamen, det er jo fordi, man skal skifte til flytteværktøjet. Ellers så fører man bare en selection et andet sted hen. Så man skal lige huske, når man har lavet en markering, så lige skifte over bagefter til Move Tool, så man kan få lov til at flytte på den måde. Nå. Jeg er godt lidt utilfreds med, at de to billederne, jeg valgte, de var meget små i forhold til originalen. Det betyder, at jeg bliver nødt til at strække dem større. Jeg kunne selvfølgelig have taget originalen og strukket den mindre. Sådan at på den måde, så er der ikke nogen ting, der bliver mere pixeleret. Men så det er ligesom farveprøver det her. Det er så bare næseprøver i stedet for. Jeg tror faktisk, at den, der kommer til at være størst succes, det er nok faktisk er den øverste næse. Så vi starter med den, der ikke... Den, der formodentlig bliver mindst succesfuld. Så jeg fjerner lige den, jeg tror, der er mest succes i. Og det kan sagtens være, det er en af de andre, der er mest succes i. Men jeg tænker, at den her med kvindenæsen, den kommer nok til at være den, der er mindst succes i, fordi at hendes næse, den vender lidt mod den ene side. Men det, jeg så gør, det er simpelthen, jeg tager bare et viskelæder. Jeg tager simpelthen bare mit viskelæder. Hvilket er den, der visker. Ja, det ved I nok godt. Så skruer vi opacity meget lavt ned, og her der hjælper det at bruge vacuum pen tablet. Hardness skruer jeg i bunden, og så tager vi lige en forholdsvis lav size brush. Og så begynder man bare at viske på det rigtige lag.
Lad nu være med at begynde at viske originalens hoved hvidt, eller et eller andet. Så man begynder at viske ud mod de her, den her rektangels kanter. Og lad passe på med at komme for tæt på næsen. Der må gerne være lidt af læberen med stadigvæk og sådan noget. Prøv bare på at viske de her kanter ud, så vi ikke kan se dem længere. Og nogle gange så kan det hjælpe, at man skjuler baggrunden, så man kan se, hvad det egentlig er, der sker med billedet. Så vi skal have sådan, at vi ikke kan se, at der er en kant længere. Kanten, den skal være forsvundet. Der må ikke være noget kantethed, når vi visker ud. Og det hjælper altså ikke, hvis man ikke vil have, at det skal være kantet, hvis man har en hardness på 100%. Så den skal være 0. Hardness 0%, når man bruger viskelæderet. Og så når jeg synes, at kanterne lige vil forsvinde, så kunne jeg eventuelt begynde at prøve at se, om jeg kan få lidt af de der læber væk, der var på den oprindelige. Og eventuelt, hvis der er noget øje, der kommer med os, lige prøve at se, om jeg kan få det væk. Pas på ikke at komme alt for tæt på næsen, fordi vi vil altså også gerne have noget hud fra det omkringliggende område med. Det går 10 gange så hurtigt, hvis man bruger vacuum pen tablet der. Eller Apple tablet. Eller Apple pen, undskyld. På sin iPad, hvis man har den tilkoblet. Nå, jeg prøver lige at slå baggrunden til igen, og så prøver jeg at flytte den her næse lidt op, og så eventuelt gøre den større. Nej, I kan lige få lov til at viske færdigt. I visker lige lidt. Så kan jeg sidde og kigge lidt op i loftet. Ja, vi siger, I får lige 20 sekunder mere. Jeg tror muligvis i 20 sekunder lige vil være gået. Så vi er tilfredse med det, vi er nået til nu. Selvom det ligner lort. Og så som sagt, så slår jeg lige baggrunden til igen, så vi har ham frem endnu en gang. Og så tager vi vores flytteværktøj, altså vores move tool. Og så flytter vi lige næsen op oven på den anden næse. Og lige nu der er den ene næse, den er altså meget mindre end den anden. Så det kan godt være, at jeg lige skulle transforme den. Så jeg siger command T. Free transform, og så strækker jeg den større, indtil jeg føler, at den cirka har størrelsen af den anden. Og hvis ikke jeg kan fornemme, om den cirka er samme størrelse som den anden, så kan jeg eventuelt lige trykke enter for at gå ud af free transform, og så skrue opacityen ned, så jeg kan få lov til at se den anden igennem. På den måde så kan det være lettere at se, er jeg ved at være på den rigtige størrelse. Det kan godt være, at den skulle være lidt større, så den passer mere til den originale. Og så lige sætte opacityen op igen. Og der, når man bruger free transform, så kan man jo også lige rotere den, så det passer med hans næserod, så den går i den rigtige retning ned. Og så kan I godt se, at der er sådan noget brun snask på den ene side. Det er skygge, for øvrigt. Men det kommer til at virke som om, at det er noget beskidt noget. Fordi hans næse, det kommer fra et andet billede, hvor der er grøn belysning. Og der er ikke grøn belysning andre steder i det her originale billede. Så kommer det til at virke som der er snavs, så man simpelthen har vasket tørt et eller andet, ja, beskidt noget ud i den del af ansigtet. Så hvis man skal få det til at se mere realistisk ud, så kunne man begynde at viske, og det skal man ikke. Men så kunne man begynde at viske på hans næserod her.
Men tænk lige over, hvad det er, der sker, når I begynder at viske på hans næserod. Så får I hans oprindelige næserod til at komme frem. Fordi man visker jo i virkeligheden frem til det, der ligger under, når man visker i et billede. Så begynder det jo at komme hans oprindelige næserod frem. Så det kan godt være, at jeg kan viske ud i kanteren. Men altså ikke noget med at begynde at viske på den oprindelige næse. Måske en lille smule, men ikke for meget. Sådan. Okay, så han har også, det ser lidt ud som, at han har været i en boksekamp, så han har fået en næse, der hænger sådan lidt skævt. Det kunne være, at jeg skulle flytte den lidt mere mod den ene side. Men se, hvad sker der, når jeg begynder med at flytte den mod den ene side, så kommer hans næsebor frem, der ligger bagved. Ikke også? Så man skal også lige passe på, hvordan man rykker med ting. Det er ikke verdens undergang, at lige pludselig kommer der noget frem om bagved, fordi at man kunne jo tage baggrunden, og så kunne man bare sige filter liquify, og så lige skubbe hans næse ind her, så det bare er hud, der ligger i det område. Hvad siger det? Whoop. Og så på den måde, så kommer det ikke længere til at være et problem, at der lå en næse om bagved. Men jeg tror lige, at den her næse, den skal være en lille smule større. Og hvis jeg så er utilfreds med formen, altså sådan hele formen, så kunne jeg, når jeg var inde i Free Transform, lige højre klik, og så vælge Warp. Og så sidde sådan lige og justere til på, jeg vil gerne lige have næsetippen, den går lidt mere mod den retning. Sådan lige, måske lige. Er den sådan lidt mere i den retning, og så videre. Måske lidt længere næse. Og måske lige indad der. Så med warp, der kan man sidde lige og finjustere på, at næsen bliver lige præcis, som man ønsker det. Og man stadig, I kan se, ja okay, man kan selvfølgelig ikke sammenligne så godt med hans oprindelige næse, fordi jeg er jo lidt liquefied, flad på den ene side. Men vi kan i hvert fald se, at der er et eller andet med, at huden den bliver, skal altså ikke blive mørkere lige her, i forhold til den originale. Den skal ikke blive mørkere lige her. Så hvis jeg vil gøre det lysere, så kunne jeg eventuelt begynde at viske. Hvis jeg ved, at der ligger kind nedenunder fra den originale, så kunne jeg begynde at viske, og så vil det ikke være nogen problem. Så begynder jeg at viske, og det der med at vide, om der ligger kind nedenunder, det er bare at sammenligne, slå synlighed fra og til. Og så kan jeg se, okay, der ligger faktisk noget kind nedenunder lige her. Så det kan jeg kan godt slette her, uden at der kommer en næse frem bagved. Men hvis der ligger noget om bagved, så kunne vi også bare tage Dodge Tool. Vi kan simpelthen tage det værktøj, der hedder Dodge Tool, som ligger lige skråt ned for Eraser Tool. Der ligger en, der hedder Dodge Tool. Det ligner en sort slikkepind. Hvis man arbejder i en sort version af Photoshop, så ligner det en hvid slikkepind. Dodge Tool, den lysner ting op. Så hvis huden den skulle lyses op, så kan vi lige tage vores Dodge Tool, sætte vores exposure utrolig lavt. Hvis den er sat til 100, så kommer det bare til at se ud som, at han bliver sådan helt bleg fra starten. Til gengæld, så er han jo helt, han er sådan rimelig lys i huden, på grund af, at han er overeksponeret. Så det kan godt være, at vi skulle have en ret, køre ret meget med den her Dodge Tool på billedet, og så prøve på at lysne det lidt op, så det passer bedre til den farve, der ligger. Jeg ser det, så begynder vi egentlig at få noget, der, fordi nu overeksponerer vi næsen, så kommer det til at se ud som, at det er mere rigtigt i forhold til originalen. Det er faktisk lige før den her næse, den er begyndt at se mere ægte ud til ham, end den oprindelige næse. Ja, jeg ved godt, at den oprindelige næse ikke så sådan der ud. Hvis jeg er ked af at miste den oprindelige næse, så kunne jeg jo bare gå ind og tage History Brush Tool og tegne den op igen. History Brush Tool, ned på background, male den op igen. Ingen problem. Så har jeg lige annulleret min Liquify Action. Men kan I se, det er faktisk som, at den nye næse, jeg har puttet på ham,
den virker lidt mere ægte til ham. Jeg ved ikke, om I synes det. Jeg synes i hvert fald, ja, måske, måske 50-50. Det kunne også godt være, det bare sådan, det kunne lige så vel være den ene næse, som det kunne være den anden. Hvis man tænker det, så er det fordi, man har en manipulation, der er en succes. Hvis det lige så vel kunne være den nye næse, der var lige så ægte som den gamle næse. Hvis man så har lavet en... Hvad fanden er jeg sidder og laver nu? Nu visker jeg på det oprindelige billede. Men hvis jeg skal have de her skægstube med, der ligger nede i bunden, så skal jeg jo også lige visk nede i bunden af den her næse. Og det, der er farligt, når vi visker i bunden af den her næse, det er, at når jeg viskede, så havde jeg jo sagt, at jeg skulle bruge en hardness på 0%. Men hvis jeg... Hvis jeg kommer ned i bunden af næsen med en hardness på 0%, så begynder jeg at viske hans næsetip ud. Jeg kan lige prøve at demonstrere. Hvis jeg kører for mange gange i det her område, så bliver hans næse mere og mere visket ud. Kan I ikke se det? Fordi hvis man har en hardness, der er 0%, så visker den jo også lidt ud over det, der ligger ved penslen, for ligesom at udtømme udviskningen, så den ikke bliver en hård udviskning. Og dermed begynder hans oprindelige næse kom frem. Den begynder at komme mere og mere frem. Du kan ikke se det. Hans næse begynder at komme frem fra intetheden. Så her der bliver vi faktisk nødt til at køre, når vi visker lige under næsen. Så bliver vi nødt til at køre med en høj hardness. Og det kommer bare til at se sindssygt dårligt ud i huden, der ligger ved siden af. Så derfor må vi køre med en høj hardness ved siden af efterfølgende. Så altså en høj hardness lige under næsen, så det passer lige mod kanten der. Det ser virkelig dårligt ud i starten. Fordi at man kan... Ja, det ser bare forfærdeligt ud. Men så når vi lige har fået kanten og næsen med, der, så kan vi bagefter begynde med en lav hardness. Og så en... Jeg vil nok skyde på, at det skal være en lidt mindre pensel, så vi ikke risikerer at komme til at arbejde noget af det oprindeligt tilbage. Yes. Der måske... Og det her, det er det, der er svært, ikke også? Det er at få det til at se realistisk ud her. Og der kan jeg se noget. Nu begynder noget af hans oprindelige næse at komme frem derunder. Det er skidt. Så der tror jeg, jeg bliver nødt til lige at bruge Liquify til at presse hans næse ind. Så tager lige Liquify. Og så siger vi lige, ind med den næse der. Ind med næsen. Og jeg gør også lige herover igen. Måske også lige en lille smule. Og så hver skal man, når det er liquefied på baggrundslag, så skal man så lige huske at skifte tilbage til det lag, vi burde redigere på. Jeg er virkelig bange for at gøre alt for tæt ind i krogen her. Men vi skal jo få de her skægstuben med, så det virker realistisk. Og de må gerne gå hele vejen op i næsen. Ja, på et eller andet tidspunkt, så synes vi måske, at det er ved at blive fint. Og så kan vi se. Vi kan lige kigge på, hvad før og efter resultatet er. Det her, det var før. Det her, det er efter. Ej, det kunne være, at jeg lige skulle skjule de to andre, der ligger der. Godt. Så altså. Før. Efter. Før. Efter. Det kan godt være, at man kommer frem til, at næsen den ikke helt har den rigtige farve. Så kan man altså bare gå ind lige i Hue Saturation. Image Adjustment Hue Saturation. Så lige adjust ens hue. Det er ofte taler om meget små ændringer, der skal herind. I mit tilfælde, der kommer hans næse, bare hans hudfarve, til at se lidt mere naturlig ud i forhold til resten af huden, hvis jeg sætter min hue på -2. Det gav jeg bare lige den der lille ændring, der fik den til at se ud, som den har den helt samme nuance som resten. I kan også se, at I kunne også lave den blå, hvis I fik lyst til det. Hvis I skal lave en avatar-næse. Hue saturation, den er en vigtig del af at få ting til at passe sammen i hudfarven.
Så hue saturation, den skal I næsten altid indenom, når I sætter to billeder sammen. Fordi at det er sjældent, vi finder folk, der lige præcis har identisk hudfarve, skudt under de samme betingelser. Ja, og egentlig, jamen det er egentlig bare den samme proces med de andre næser. Så I kan gøre, prøve med nogle af de andre næser og se, om I får et bedre resultat ud af det. Hvis alt går godt, så vil man kunne få det til at se lige så naturligt, eller faktisk mere naturligt ud med den nye næse, eller læber, eller øjne, I giver. Ja, så det er op til jer at prøve at give vedkommende en af de andre næser også, se om det ser mere realistisk ud. Jeg synes i hvert fald, det her det var et tilfredsstillende resultat i forhold til den tid, der blev brugt på det, og i forhold til, at jeg ikke arbejder med tablet. Yes, jeg vil sige tak for i dag. Det var hyggeligt at have jer. Og så giv den gas. Yeah!